Sidste års lange vinter har været hård ved pindsvinene. Det har betydet travlhed hos pindsvineplejer Dorte Madsen. I Aarhus forstaden Tranbjerg tager Dorte Madsen imod med et pindsvin i hånden. De seneste 4 år har hun været pindsvineplejer. Når travlheden er størst, har hun op til 80 pindsvin i pleje. Der er sgu et eller andet vildt charmerende over det lille arige krapyldyr der, som har et temperament uden lige og hopper som en gummibold. Du køn er det. Hva? Så fin han er. Det giver os noget helt specielt. Det giver os nogle oplevelser, vi ellers ikke ville få. Jeg bliver lige undskyld. Jeg kan være bange for, at det måske er et pindsvin igen. Jeg venter nemlig en mere. Pænt goddag. Kom indenfor. Hej. Du er kold. Og den har ellers været i varmen. Ja. Det er en dreng. Altså, jeg er slet ikke i tvivl om, at han ikke har det helt godt. 308 gram vejer han nu. Så det vil sige, at han har faktisk ikke taget på. Nej. Han har fået torskeroen og blød kattemad. Ja. Jeg kunne godt forestille mig, at han har noget med mausen. Den bitte knægt her. I hører fra mig, når det er. Skal vi ikke sige det? Når I snart jeg har en melding om, hvordan det ser ud. Det lyder godt. Det er godt, og tak fordi I vil køre med den. Det er godt. Hej hej. Pindsvin er truet af menneskers brug af gift. Men også når mennesker vil være gode, kan det være farligt for pindsvinene. Altså jeg vil sige, det er grusomt at se en pindsvineunge dø af mælk. Og det kan de altså som sagt gøre. De svulmer fuldstændig op, deres maver puffer fuldstændig op, presser organerne op, så de ikke kan få luft, og så kvæles de. Det er temmelig barsk at se dem dø på den måde. I et skur i Dorte Madsens have bor de større pindsvin. Enkelte af dem har haft en hård medfart. Ja, du skal bare hen igen, ikke? Ja. De kom ind på en utrolig barsk måde, og det vil sige, så græder altså selv voksne mænd. Fordi de har faktisk stukket deres mor ihjel med en greb. De skulle fjerne en grenbunke, og der jager de en greb med i og spider mor, så hun dør. Og der får jeg 4 nyfødte, næsten nyfødte, og de var ikke engang 14 dage gamle, unger ind, hvoraf den ene er stukket med greben hernede igennem og ud igennem der. Og den anden er simpelthen hen over nakken, taget også med greben, ikke også. Mor var død, og det er jo træls, ikke også. Så mor her måtte i gang med sutteflasken. Og det er jo det så sjovt ved det, fordi så bliver jeg jo lidt mor for dem. Ikke? Så er det mig, de kalder på. Ikke? Det er lidt belastende, vil jeg sige, en gang imellem. Fordi jeg kunne jo dårligt komme ind på værelset, før bare de hørte mig. Så skreg de jo op, ikke? Der er mor, ikke? Når I nu kører herfra, så skal jeg lige ud til en, som passer 2 pindsvin, der skal have ormekur, ikke? Jamen altså, sådan går mine dage bare, ikke? Altså, og det er hårdt i øjeblikket. Men igen, ja, det er det værd, at de kommer ud igen. Det er sgu det værd at give et slag for naturen, ikke også? Der går et pindsvin under hækken og brønder så småt. Det er ikke ligefrem nogen skønhed, men klarer sig godt. Det lille prikkende væsen slider jo i det. Lidt mælk kan vi give det, og det kan vi